Skal det være tæt op på? Er det bedre? Okay. Og i den forbindelse så tænkte jeg som helt ny formand, jamen, hvordan skal jeg introducere det? Så allerførst så kan jeg i hvert fald oplyse jer, at det er en enig bestyrelse, meget hurtig enig bestyrelse, der valgte hun. Og jeg vil sige, at som ny formand, så er jeg utrolig glad for, at jeg kan præsentere Årets Garde 2013. Det er jo sådan, jeg skal trække den lidt, det er jo sådan, at personen, hun, er jo altid hjælpsom. Og det er han altid. Også for de små, men også for de voksne. Og jeg må sige, at man føler sig hurtigt hjemme, når man kommer hjem. Og behøver man hjælp, jamen så er han god hjælp. Og så kan jeg nok ikke trække den meget længere. Men der er en, der har skrevet, at hvis hun bliver vild, så bliver det en garder, der består af klarinetter. Kom her op, Sissi.